Bundopgør i Superligaen på Farum Park søndag aften. FC Nordsjælland med besøg fra HB Køge. Et Nordsjælland-mandskab, som endnu ikke rigtig har fundet spillet i den nye sæson her. HB Køge, de lagter deres første point. Og kampens første mål tæt på her efter 6 minutter. Det er Marcel Rømer med venstre benet. Flot afslutning, der desværre for HB Køge tager overliggeren. 12 minutter senere tilbagevendte Simon McKinnock. Her skal han score. Stor mulighed for at bringe oprykkerne foran. Prøv igen at se her. Alene er han nærmest med Jesper Hansen. En af flere flotte redninger fra Jesper Hansen denne søndag aften. Anden halvleg, 7 minutter gammel. Andreas Grænskov indskifter hans første berøring, hans første afslutning i sæsonen. Og 1-0 til FC Nordsjælland. Skifte fra Bjelland. Super aflevering fra Raves Lavand. Og en first-timer afslutning fra Andreas Grænskov. 1-0 altså efter 52 minutter. HB Køge presset på mod afslutningen. Godt indlæg fra Thomas Sørensen. Og så talte jeg om de her redninger fra Jesper Hansen. Her ser vi en gigantisk en af dem. Nikolaj Madsen. Den der skal man score på, hvis man vil have point i Superligaen. Det blev der altså ikke. Endnu tættere kom de faktisk på. HB Køge Adagiseri kort før tid. Et drømmehug med venstrebenet. Auris Gabalius havde inden kampen talt om stolpe ind. Her bliver det stolpe ud. Billedligt talt. Søren Christensen blev indskiftet i begyndelsen af anden halvleg. Han gjorde det rigtig godt. Her finder han en anden indskifter. Andreas Laudrup, der har spillet små 91 minutter. Og straffesparks målet bliver sat ind af kaptajn Nikolaj Stockholm, der scorer for anden weekend i træk. Nordsjælland slår HB Køge med 2-0. Vi vidste, det ville blive en lige kamp. Vi ved, at HB Køge de er ganske gode og lægger et højt pres på os. Men jeg synes gerne, at vi kommer bedre ud og får spillet ud af dem for et flot mål af Grænskov, der kommer ind og lukker den til sidst. Det blev lidt spændende, men jeg er rigtig glad for de tre point. Nu har I fået 2 sejre i træk. Kan det give lidt mere ro i truppen? Jamen helt sikkert. Det giver selvtillid, at vi har snakket om det her med at kunne tage 2 sejre i træk. Det gjorde vi kun én gang sidste sæson, og nu har vi allerede fået den her sæson, og det skal vi bygge videre på. Vi ved, at spillet kan blive bedre, end det var i dag, men 3 point er vigtige for os. Og så vil jeg hellere være en træner for en dårlig spillende hold med min kamp. Selvfølgelig ved jeg godt, det holder ikke i længde, men skal jeg spille også godt for at begynde at få resultater. Men det må jeg konstatere, at vi ikke skarpe nok.